Det er en jobsamtale, og det er det, du glemmer, Carsten Eskelund. Det her, det er en jobsamtale, som går ud på, at du nu for første gang er til optagelsesprøve på en podcast, som du selv har været med til at starte op. Nu er det nu. Med Jan Gindberg. Men det kunne da godt være, at vi får at holde hinanden skarpe, ligesom du ved, man føler jo lidt, man er en fast del af den her podcast. Man føler, man spiller hver gang, ikke? Også selvom niveauet ud er lidt svagt. Ja. Så det kunne godt være, at det måske kunne holde os lidt skarpe, hvis vi ligesom vidste, at vores job var til genforhandling. Hver eneste gang var det sådan lidt, vi kigger hen. Der er en mus, en gensidig mus-samtale. Hvis jeg kom ham ud, og så sad Jacob Tingle for i hjørnet, og så fik man at vide, det er ikke sikkert, at han skal noget i dag, men jeg siger bare, nu er han her. Nu er han her. Nu kan det jo være, at den ene af os ikke leverer, og så kan man jo prøve en anden en. Du lytter til Nu det Nu med Carsten Eskelund. Og Jan Gindberg, du har et blad. Jeg har et blad, og det er fagligt jordmorbladet kommer ind i vores hjem. Så er vi i din, Ninas, i min boldgade. Ninas, præcis, tidsskrift for jordmor. For hun er hun antikvar med siderhverv og forkærlighed for gamle jordmorbladet. Så det er et eksemplar af jordmoren fra 1815, vi skal give for. Hvis man bare fik, og næste gang motorcykelbladet fra 1912. Ja, nej, det fik jeg kraftet med. Jeg boede en gang i lejebolig på Frederiksberg, og der var der sådan en, han var åbenbart sådan en gammel garter. Så der kom sådan nogle garterblade en gang om måneden. Sådan nogle gamle garterforeninger. Wow. Så mødtes de, du ved, årgangene blev mindre og mindre, og så kom de i fuld ornater med deres medaljer og snakkede gamle dage. Så fik jeg sådan en garter nyt. Min mor holdt i mange år, jeg mener, det hed Skalk, som er sådan et for folk, der er interesseret i arkeologi. Jeg er lidt i tvivl om. Jeg tror sgu, eller også var det blad, som var grænseforeningsblad. Altså, det handlede om om grænsedragning, altså du ved, hele den sønderjyske ting. Ja. Og det skalk. Vi fik bare skalk. Jeg kan faktisk godt, nu du siger det der, kan jeg jo fuldstændig huske følelsen af at gå i postkassen og se, om der var kommet Panda-kataloget, Verdens Naturfredningsfondsbladet, som jeg var medlem af. Wow. Panda-klub. Hvor man var medlem, så fik du en gang om måneden, så fik du et blad, der var måske ikke mærke. Var det ikke en bank, der sponsorerede det? Altså pandaen, fordi pandaen ligesom pingvinen var Danske Banks. Var pandaen ikke, var det ikke en eller anden bank? Nej. Pandaklubben? Nej, Pandaklubben var Verdens Naturfredningsfondens ungdomsafdeling. Men hvorfor laver vi ikke en pandaklub? Jamen, vi skal da have en nu-det-nu-agtig klub, hvor vi udgiver et medlemsblad simpelthen. Præcis. Glæden ved at få noget i cellofan, man pakker det op, man har ventet en måned i det her samfund. Og så laver vi det i samarbejde med en af de der måltidskasser, og så kommer de ud, og så denne pære er pandapæren fra Nu det Nu. Tillykke. Ja. Og jeg kan ikke helt gennemskue, hvordan vi kører den til ende. Men jeg synes, vi skal have et medlemsblad, vi kan sende ud til. Ja. Hvorfor er det ikke en Nu det Nu forening? Ja. Så, og det behøver ikke være et langt med. Det kan være, det vi har der nu. Så skriver vi en lille tekst hver. Så kan det være medlemsbladet, bare det her. Med noget håndskrevet på, vi har fotokopieret tre eksemplar. Men så sender man det ud, simpelthen. Så men du ved ikke, når man har en forening, så skal man jo afholde bestyrelsesmøder og en generalforsamling og alt sådan noget. Der er et eller andet i lovgivning. Sådan noget. Ellers er det ikke en legit forening. Og du har jo været i din lejerboforening. Ja. Og du ved jo godt, hvordan det er. Tak. Jeg har været i alle mulige andre foreninger. Det kan jo godt hive hår ud af røven på stort set, man beder om at blive overflyttet til Hades straks muligt, og høre, om de ikke har en plads der i Hades AS andelsbolig. Men prøv at forestille, vi kan jo have en generalforsamling, for vi styrer det hele. Folk er der kun, og vi siger til folk, du vil ikke være medlem mere. Nå, fuck af. Ja, vi kunne også bare... Det er det tætteste, vi kommer på at være diktator. Vi bliver Mussolini og Berlusconi. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Men Panda-klubben. Yes, det er det, vi kom fra. Ja, men det var bare for at sige det der med den glæde ved at modtage noget digitalt. Så jeg kan da godt forstå, at du som ikke uddannet jordmor, du færdiggjorde ikke hele uddannelsen i en gibber. Nej, det er det. Jeg faldt over jordmorbladet, som min kone forener døren, fordi hun er jordmor. Og jeg falder så over en på side... Det er også ligegyldigt, hvad side det er. Det synes jeg, vi skal have med. Jeg kan simpelthen ikke... Nu sidder der nogen ude og følger med i realtid og kigger 26, i deres eget jordmorblad. Man har selvfølgelig haft... Jeg er fascineret af... det skal vi jo lige huske, hvorfor laver vi den her podcast. Vi er fascineret af folk, der brænder for noget. Og nogen i jordmorforeningen brænder for at følge med tidsånden. Og tidsånden er jo, at alt, hvad der hedder noget med mand eller kvinde,
Det skal må jeg prøve at gætte, hvad det er? Du må kun bringe et barn til verden, hvis du selv er et barn. På samme måde, som du kun må spille transkønnet, hvis du selv er transkønnet, så vil vi det havde været jordmødre, der er 8 år eller derunder. Det, faktisk, det havde været groundbreaking. Det er ikke det. Nej, det er ikke det. Men for mig er det lidt i samme genre, ikke? Men det her, det er, at de jo selvfølgelig har diskuteret, hvorfor hedder det jordmor? Og selv i en tid nu, hvor, at nu siger jeg bare, roughly vil jeg gætte på, 99,9% af alle jordmødre er kvinder, ja. Eller nogen, der definerer sig som kvinder. Og jeg tror, der har været én mand, som er blevet uddannet i jordmor for en del år tilbage, og det var der et eller andet forsøg omkring. Men titlen jordmor er det ikke ekskluderende. Mm-hmm. Så skulle det hedde jordeperson i stedet for. Og det er jo der, jeg synes, det bliver interessant rent filosofisk med trangen til at lave om. Den forstår jeg jo godt. Jeg forstår jo godt det der med, at der kommer en ny generation, og man får lyst til at... vi kan ikke drikke mere end den ældre generation. Vi kan ikke rejse mere. Vi kan ikke hore mere end den ældre generation. Hvad kan vi gøre? Vi kan fucke op med sproget. Vi kan ikke komme med nye, du ved, bred ymer, høj karse, og du ved, nye slangs og sådan noget der. Dem ved man godt, det er en moddil, det går over efter nogle år og sådan noget der. Så hvad kan vi grundlæggende lave om i vores samfundsstruktur? Det er jo sproget. Så jo mere man fucker op med sprog, jo mere vrede bliver den ældre generation, inklusiv undertegnet, der sidder her over for dig. Ikke? Så det er gået i clinch, eller hvad hedder sådan noget, med dansk sprogne, og finde ud af, jamen, er det muligt, at det hedder en jordeperson? Altså, er der nogen, der gider, vi skal til at ringe efter jordepersonen, fordi at vi skal til at have et barn? Ja, du smiler jo allerede der, ikke? Fordi sprogligt ligger jo på ryggraden af os. Det er jo ligesom, du ved, at cykle og gå, at en jordmor, jamen, det er allerede der, så er du ikke i tvivl om, i hvad retning, om du er i en fødselsretning. Jeg er fascineret af den ildsjælighed, der er i, at man siger, men vi skal også alt, ligesom hvis vi to sagde, nu er det for åndssvagt, det hedder komik mere, eller grinet. Det er dumt, at det hedder, eller det er ikke dumt, det hedder grin, men vi skal komme op med noget nyt, fordi tiden er til, at der skal komme op med noget nyt. Så det at grine, det skal nu hedde noget andet, selvom alle vil sige, Jo, men jeg griner jo, og latter og alt sådan. Der ligger en masse konditioner i det, som gør, at vi bare forstår. Men nu skal det hedde noget andet. Så nu skal det hedde at løjfe. Så grine, det hedder løjfe. Jeg har ikke det meget. Men forstår du min fascination af det er jo en blanding af et... det er meget ambivalent, det her, ikke? Fordi jeg synes jo dybest set, at det er noget virkelig pjat, ikke? Og samtidig er der også en fascination i nogen, som prøv at forestille alle de møder, de så skal sidde og hedde, og jordeperson, men skal det så hedde, eller skal det i virkeligheden hedde en person? Så jorde, hvorfor hedder det jordemoder? Hvorfor ikke bare kalde det person, eller tænkperson? Så du er en tænkperson. Så er der jo rigtig mange ting. Hvad er du? Jamen, jeg er tænkperson. Nå, hvad laver du? Jamen, jeg hjælper primært børn til verden på et hospital. Nå, altså det, der hed jordmor i gamle dage. Jamen, det siger vi ikke. Vi siger tænkperson. Ja. Altså, hele sproget bliver i virkeligheden omkalfatret til, at vi enten bliver meget, meget klogere og opfinder esperanto i nysprog, eller bliver bimlende sindssyge alle sammen. Ja, det der med også med grammatik. Du ved, og kasuser og bøjninger og hankøn og hunkøn. Ja. Hvordan bliver det påvirket af det, hvis ord, der før var hankøn og hunkøn, nu ikke længere er hankøn og hunkøn? Ja. Det vil jo alle bøjninger og grammatik, hvilket ved Gud er noget, der ligger meget, meget på sig. Ja. Det vil jo være også ekstremt svært at navigere i. Ja. Sværere, end det er i forvejen. Ja. Og det er jo det, der er det spændende. Ja. Det er jo den totale opløsning i det sproglige. Du ved, hvis man tilhører den fraktion... Jordperson. En jordeperson. Men det er vel en jordbetonarbejder. Præcis. Nå, du fik jo den association. Du har fuldstændig ret. Jeg ville tro, at en jordeperson, det var en person, der stod med et trykluftbord på et tidspunkt, hvor han burde ligge i sin seng. Ja, præcis. Men ved vi overhovedet, at jordmor, altså ordet mor, ved vi, at det knytter sig til den modtagende part på fødestuen? Kan det ikke knytte sig til den leverende part? For der står her, første led i ordet jordmor refererer sandsynligvis til en anden tid, hvor fødsler ofte fandt sted på jorden. Så lå man der, dengang man ikke havde senge. Så var det en jordmor. Ja, ja. Så det er på jorden, du bliver mor.
Ja. Så den, der modtager barnet, som jo nok mest har været kvinder dengang, gælder på, det er jo ikke sikkert, at mor-ordet refererer til dem. Det kan være, det refererer til den kvindelige part, der bliver mor, eller er mor. Jamen, det er jo kun lige en time fra nu af. Så har du da folk stående herude fra LGBT+-forbundet, som siger, hvad mener du med det? Det er da ikke nødvendigvis en mor. Der er der masser af mænd, der i fremtiden kommer til at definere, eller kvinder, der kommer til at definere sig som mænd, og samtidig føder et barn. Er de så mødre? Nej, det tror jeg da nok ikke, de er. Nej, det er rigtigt. Der rammer man noget der. Det er svært, men det er det, jeg synes, der er så fantastisk ved det her oprør, at det er helt oppe i spidsen af behovspyramiden. Vi er helt ude i spidsen af jetjæren, hvor at, du ved, der er alle mulige andre ting, vi kunne tage fat i, men vores fremmeste oprør i samfundet i øjeblikket, det er sproglige nuancer for at please et eller andet mærkeligt, der er noget, altså du ved, det synes jeg er super fantastisk, og jeg prøver virkelig på ikke bare at hisse mig op og råbe ind i en væg og slå mig hårdt med to store cementplader i ansigtet i raseri. Jeg prøver virkelig at tænke, okay, godt, jamen lad os lytte til det, fordi alle forandringer sker jo, som vi har snakket om før, evolution. Du ved ikke, at det er evolution. Nej, du ved ikke, du er med i evolution, nej. Men sådan har det jo været. Dengang de første mennesker rejste sig op på to ben fra fire ben, der er jo også bare stået folk på fire ben og tænkt, skal det nu være? Pff, tror de er så skidesmart, ikke? Prøv at se ham række efter noget derop. Jeg giver det 4 uger. Sådan er det jo bare. Når man er i det, så er det jo bare... Jeg giver det 4 uger, så er de nede på fire ben så igen. Så er de tilbage hernede i sølet, hvor folk bliver født nede på jorden. Alright. Så vi går ud fra, at folk ved, hvad det handler om. Det handler om passion. Det handler om vores passion for passion. Ja. For selv at hanke op i vores passionsløse lejrbål, hvor gløderne ved Gud skal vide, momentvis til ofte er utroligt tæt på at blive til kul. Ja. Godt. Her er, hvad jeg tænker på. Fordi jeg kan, ved du hvad, jeg godt kan lide ved ambitioner. Jeg kan godt lide at have ambitioner på andres vegne. Ja. Det er næsten det bedste, synes jeg. Ja, ja. Der, hvor man ikke... børns vegne er næsten det bedste. Der, hvor man ikke selv skal gøre noget, men ligesom har fået en god idé, og siger, den synes jeg, I skal lave. Ja. Her er min idé. Jeg sagde det til Nina, hun sagde, at det er for besværligt, men det er en god idé. Så hvordan kan vi føre den her ud i det? Ja. Hvorfor er det ikke, at man i folkeskolen, i anden klasse, så starter man et firma, der findes i virkeligheden, hvor alle eleverne er en del af firmaet og det, der produceres. Sådan så er det, man laver... I stedet for, at man lærer om det, så har man et rigtigt projekt, der findes i virkeligheden. Ja. Når man tænker på, hvor sjov feature-ugen var. kan lige det feature-uge? Ja, og det er derfor, jeg griner. Det er, fordi man... feature-uge, det var alle. Og alle, man sagde, den gamle generation dengang vidste jo ikke, hvad en feature-uge var. Nej. Så du ved, det var jo bare en tema-uge, ikke? Jo. Og så skulle man forklare, hvad feature var. Jamen, så havde man bagt, og nogen var en bank, men man fik jeg lavede ting i gasbeton. Jeg lavede sådan en gasbetonblok på 50 gange 16 gange 16. Den lavede jeg til et tårn, der samtidig var et askebæger. Fedt. Det var super fedt. Det tog en hel uge. Så var der hvad hedder sådan noget, når man præsenterer et kunstværk. En fernisering. Der var gasbetonfernisering. Ej. Vi var 16 i gruppen, forskellige klasser jo på Lyngen Skole, som så havde gasbeton. Og så stod vi jo og filede og rev i det der gasbeton i en hel uge. Og nogen kom jo op med noget utrolig smukt, og jeg kom op med et tårn, der lignede sådan en skydeskår. Altså stille en gasbeton sten på højkant, og så op i toppen var der et askebæger, som så lignede også et tårn på en borg. Jo, men man skal jo starte sted. Det er pragtfuldt. Men man får bare en smag af, og så kommer der voksne, og de bedømmer og rigtigt, og måske nogen byder på kunstværket. Yes, jeg skal ikke sige, hvordan det gik dengang. Men i stedet for, at man lærer om et firma, og man lærer om alle mulige ting, så har man jo, du ved, 23 mennesker i firmaet, som kan varetage forskellige dele af processen. Ja. Der er noget fremstilling. Lad os nu sige, man... Der er noget markedsføring. Lad os nu sige, man kører to bistader. Så laver man honning, så er det Lyngen Skole 2. C. honningproduktion, så fungerer det rigtigt. Så lærer børnene at arbejde sammen. De skal have en SoMe-afdeling, de skal have en revisionsafdeling, der sætter til side til B-skat. Nogen skal oprette NemID-konto. Nogen skal arrangere julefrokosten. I firmaet. Med alle de ting, der er i det. Ikke? Alt det der. Nogen skal finde på slogans, og så lærer børnene måske, okay, jeg er måske bedre til det ene end det andet, men jeg kan godt se, at alle dele er vigtige. I helhedsøje med, ikke? Yes. Kan du se, hvor vi er hen? Ja. Firmaet, feature-firmaet, de har jo så kun en uge. Det skal jo køre hele vejen til 9. klasse, jo. Så kommer firmaet jo til at vokse, så bliver der genereret et lille overskud. Du taler for, at man starter i 1. klasse med at finde ud af, første år, hvad skal det firma som første af? Du starter måske i 4.
vil jeg våge påstå, okay, uden at have tænkt det videre igen. Okay. Så fjerde virker som et fornuftigt sted at starte. Okay, okay. Så finder du ud af, hvad skal vi lave? Ja. Bare det at finde ud af, hvad skal vi satse på, rent sortimentsmæssigt. Ja, ja. Og når så man nåede til 9. klasse, så ville de jo faktisk alle sammen være i stand til at komme ind i løvens hule og sige, hvad så, jer fem smartasses, der sidder der i pænt tøj og nedrøde skjorter, hvad synes I om denne her idé? Og vi har faktisk, du ved... Det har kørt 5 år. Det har kørt 5 år. Vi har de her erfaringer. Vi har omsat for 4700 på de 5 år der. Ja. Så vi vil gerne afhente disse 2 krukker honning for 6,5 millioner og 100% af alting. For vi er alle talt kommet så langt vi kan med vores honningprojekt. Men vi har lært meget. Ja. Er det ikke en god idé? Det er en skide god idé. Hvordan får vi den ud i livet? Jamen, det er jo... Hvis man skal finde noget ekvivalent, så er det jo lidt ligesom... lidt ligesom, det er jo ikke ligesom Operation Dagsværk, det er jo hvad kan man, hvad har fjerde, altså du ved, hvad fanden har det? Så har de jo måske nogle gange, der er jo nogle skoler, så har man en, hvad hedder sådan en udendørs bed. Ja. Så har man klassebedet, hvor man så hvert forår planter gulerødder og sådan noget, og så skal alle passe det, eller man tager ud til en eller anden stykke mark og passer det og sådan noget. Ja. Så det er jo klassevirksomheden, ikke? Jo. Det synes jeg da, du skal da gå til indrigsministeriet. Jeg ved ikke, hvem der er indrigsministeriet. Det er sådan vækstpulje en art. Godt, hvor er du blevet corporate. Jamen, du går direkte, vi skal til noget vækstpulje. Vi skal vel have noget startkapital, jo. Ja. Nå, jamen. Eller børnene skal. Det kan være, at jeg skulle starte med at præsentere det i vores søns egen klasse. Han skal i 5. efter sommerferien. Det kan være, at jeg skulle præsentere det der. God idé. I virkeligheden. Har I ikke sådan noget, hvor forældrene kommer og holder oplæg, et kort oplæg om, hvad de laver. Det havde vi i min søns klasse. Han synes, det var super pinligt. Jeg tror sgu, det var i 4. og 5. klasse. Og så kom jeg, og så viste jeg nogle klip fra noget fjernsyn, jeg havde lavet og sådan noget der. Jeg har aldrig set så umotiverede børn. Det var fra 4. til 9. klasse. Men det er jo også, med mindre de man kunne er, ikke være mere ligeglade. Med mindre man er politimand eller professionel fodboldspiller, så har man jo svære vilkår i den situation, ikke? Men er der så kommer nogle klip, hvor du taler med en eller anden fra udkants Danmark, om at det er vigtigt at bevare humøret, for så skifter det heller ikke. Jamen, det var frygteligt. Jeg havde lyst til at skyde mig selv, da jeg kom ud derfra. Jeg havde lyst til at gå op i automaten og tømme alle mine dankort, og så give de, jeg ved ikke, er det 2.000 kroner, jeg har 4 kort, der kunne jeg hive 8.000 kroner ud, og så give 8.000 kroner i kontanter til de skolelærer, der har. Og det var på det tidspunkt mit eget barn. I den ene klasse, ikke? Og de der 9. klasser, der sad, du ved, under sådan nogle hoodies og bare og kiggede ned deres telefon og lignede bare de sygeste sagetager. Men kunne vi, om ikke voksne mennesker ville have godt af det, i erkendelse af, at der måske er nogle mennesker, som sidder fast i jobs lidt for længe. Hvis man så en gang om året skal ud og forklare, hvad man laver til en hel 5. klasse og siger, det er en god idé. Jeg møder ind, så åbner jeg det her dokument. Det er en god idé. Så flytter jeg de her tal. Du kan se her. Du kan se 4, det står i den her kolonne før. Så holder jeg frokost. Og hvis så hele klassen, så er det ligesom Cæsars, løverne ned i, du ved, hvis Cæsar i Colosseum, hvis publikum, og så var det sådan der, så spid ham, eller lad ham leve-agtigt, ikke? Så 4 klasser skulle sidde og sige, hvad er det, du, altså, vi forstår ikke, hvad du laver. Du er fyret. Altså, det var en livsevaluering, rent jobmæssigt, at det her, det var det ultimative. Har du en, hvis du kommer ud fra, hvor du har præsenteret det her fra 4 klasser, fra 4 til 8, så, og du dybest set kan høre på dig selv, men det giver jo ingen mening, det her laver. Jeg kunne lige så godt være arbejdsløs, eller jeg vil hellere, du ved, sælge mit hus, og så sejle rundt om jorden, eller et eller andet. Så er det lige det afgørende sidste spark i røven, ikke? Det er sådan en slags, grundevaluering af sit liv, sin profession. Det er et karrieremæssigt kalkerpapir. Er det ikke det hedder? Hvor man ser noget igennem noget? Nej, det er en burning platform. Og det er ikke dig selv, der laver den burning platform. Det er eleverne, der ligesom tænder et Sankt Hans-bål under dig. Sådan du ved, at du skal hoppe. Hvis du så hopper fra, så kan du vælge at blive. Altså, så kan man jo lave det symbolsk også. Ja. Så man laver en burning platform. Hvad er en burning platform? Er det et udtryk? Jamen, det er sådan et udtryk, du ved. Der er en brændende platform, så du skal ligesom flytte dig et eller andet sted. For platformen, du står på, den brænder. Ligesom nogen vil sige på et eller andet tidspunkt, nu stopper I med at lave nu, fordi nu skal I videre. Og vi hænger stadig fast, men vi finder ud af, at der er færre og færre lytter. I starten var der 2, nu er der kun 1. Og til sidst er der ingen lytter andet end os selv. Det er jo målet. Det er 1 lytter. 0.
Nå, det er nul. Det er målet er nul lytter. Nul lytter. Nå, Gud. Nå, det havde jeg slet ikke tænkt på. Så vi arbejder... Mit mål med det her er jo udelukket. Det er jo ikke kommercielt succes. At det eller noget. Kun det, det er kun snakken, samtalen. At møde dig. I den, så det er også derfor, jeg er ked af, at vi sender så irregelmæssigt, og det havde jeg ville tale med dig om, Jan Gindberg. For jeg er blevet så glad for dig i den korte tid, jeg har kendt dig. Så jeg synes, vi skal opgradere frekvensen af vores podcast. Og i lige måde, det siger vi hver gang. Og det, nogle gange lykkes det jo, nogle gange lykkes det ikke. Men, og jeg synes jo, i starten var det mest mig, der sådan, jamen, jeg har travlt, og jeg står i Horsens for et eller plastfirma, ja. Og sådan noget der. Nu efter, at du har fået voldsom gang i din stand-up-karriere og turnerer og alt sådan noget der, synes jeg heller ikke, du er nem at komme til. Du sidder derude i Drager med dine børn og din familie, og jeg synes, det er blevet meget middelklasse, vel, ligusterhæk. Vi kigger lige op over armene. Jamen, det er det, Jan Gindberg. Og ved du, hvad der er med det? Det er så kedeligt. jeg har lyst til at røve en bank, eller være med i et orkje, eller et eller andet, Jan Gindberg. Jeg har simpelthen lyst til. Det er ikke, fordi jeg ikke har et dejligt liv, men jeg har bare det samme liv. Jeg har lyst til, at der sker et eller andet fuldstændig vanvittigt. Ja. Du lytter til Nu er det nu med... Carsten Eskelund, men kvinder vil jo også helst have mandlige... og Jan Gindberg. Jeg skal også nævne det. Ja, undskyld. Jeg du lytter til podcast med Jan, Michael Gindberg, ikke sandt? Ja. Og Carsten. Ingen mellemnavne. Ingen mellemnavne. Eskelund. Hele den der Prime-bølge. Prime-bølge? Ja, Prime. Det er jo den der energidrik. Nå! Som en eller anden. Jeg sad til. Okay, du mener Pride? Jeg nej, nej, nej. Prime? En Prime. Energidrik? To YouTuber. En, der hedder Logan Paul. Og du tænker, han hedder jo Paul Logan. Eller Hulk Hogan. Ja, eller Paul Hogan. Nå. Ham, der var Crocodile Hunter. Ja, det er ikke ham. Nej. Det er en anden en, sammen med en eller anden rapper, eller bokser, eller et eller andet, der har lavet en energidrik, som unge mennesker jo skal have fat i med næb og klør. Det er jo de nye Little Condisco om igen, ikke? En Prime-drik? En energidrik, som var så sundhedsskadelig, at den ikke var blevet kørt igennem Fødevarestyrelsen, fordi de vidste, at det her det kommer ikke til at gå godt. Så de prøvede at bringe den på markedet alligevel. Det var derfor, den blev trukket tilbage og var ulovlig. Nå. Jamen, jeg har intet hørt om det. Nej, jeg er helt. Men det er jo, fordi vi har en søn på 11, der er også bare, og han er sød, fordi man kan godt mærke, at han ved godt, at jeg synes, det er noget juks. Hvordan gør man det, uden at være alt for kedelig? Det er jo en svær balance, synes jeg. Det der med at vide alt det, man ved, prøve at videregive det, men samtidig heller ikke være sådan en stivstikker, der siger, du må aldrig drikke Prime. Hvis du ikke drikker Prime, indtil du bliver 18, præcis. Så får du et kørekort. Du, selvfølgelig kan man sige nogle ting og sådan noget der. Men det er vel det, det er at være forældre. Det er at se sine børn lave nøjagtigt de samme fejl, som man selv har lavet. Fuldstændig. Uden at lytte til, at det skulle de ikke have gjort. Ja, jeg tror, du skal begynde at skrive gode ting ned, du vil sige på dit dødsleje. Og så tror jeg for en fejl, de ting, og så har du fire sider, og så håber du på, at du ikke har for meget slim i halen til at kunne sige det. Husk, og hvem siger jeg dem til? Husk at lade være med til børnene, når de sidder ved dit dødsleje, for så lytter de. Jeg tror, jeg vil... Jeg skriver lidt til bunke, som jeg tror, jeg vil sige, når jeg er på det yderste, og der vil de lytte. Har du noget indtil videre? Nå, ud over at huske at tømme køleskabet en gang imellem og sådan noget der, og lade være med at lade pære ligge ude i solen og sådan noget. Ej, det er på det niveau. Men det vil jo være det værste. Det er på det niveau. Husk altid skift til vinterdæk, fordi selvom man tror, at man kan køre igennem på et par helårsdæk, så er de bare ikke lige så sikre. Det er de ikke. Man skøjter rundt, og du ender i grøften. Men så sørgeligt bliver det jo. Hvis man satte sig og siger, okay, hvad vil jeg, hvis jeg får... Hvis vi siger, folk lytter, folk lover at lytte, du kommer til at... Hvis vi siger, vi har en liste af 1.500 mennesker, de lover at tage de her ord for gode varer, de lover at handle på det, så ja. Hvad vil du fortælle næste generation? Hvad vil du give videre? Hvad fanden vil man skrive? Men hvad tror du, Henry Kissinger, han lever endnu? Han har været igennem, jeg ved kraftedeme ikke, hvor mange krige, og har været, du ved, fuldstændig håndspiller for alle mulige præsidenter, ja. Og han har været kæmpestor påvirker. Når han nu dør her snart som 100-årig, så det hans sidste år, det er jo sådan noget med... Husk at skære oliventræet ned ude i baghaven. Det er jo sådan noget. Men det er jo det... Fordi alt det andet, det har bare været, mens han har været i gang. Men det er jo det eneste gode ved alder. Hvis vi skal sige noget positivt om alder, så er det jo, at det giver jo automatisk ord større vægt. Ja, ja. Du ved, som ung mand kan du sige, husk nu, livet er kort. Hvis en 14-årig siger det til dig, husk nu, far, livet er ret kort. Så må du tænke, fuck off. Jeg håber, du kløjs i din dumme prime. Men hvis en mand på 114 siger, husk livet er kort, så vil man også tænke, din idiot, du har levet 114 år, og du tror, hvor lang tid det er. Dit liv er langt, men du forstår, hvad jeg mener. Ja. Det så det er jo det. Så selv hvis en gammel mand sagde, husk nu, tøm køleskabet, så vil du tænke, åh, det er jo nok en metafor også. Ja, det er rigtig tømt, fordi køleskabet kan jo også være ens sind. Man skal jo ikke
Lad solen gå ned over et skænderi. Og vinterdækkene, det er godt. Det er noget med årstiderne skifte. Ja, det er jo ikke så dumt. Husk nu vinterdækkene. Jeg ved, hvad fanden har man akkumuleret visdom? Jeg har ingenting. Ikke på, jo, ja. Jeg ved det, at du kan lave din egen champagne ud af snaps og dansk vand. Nå. Vidste du det? Nej, det vidste jeg faktisk ikke. En fjerdedel snaps, og så dansk vand for resten af pengene. Wow. Kan ikke smage forskel. Det er, hvad jeg ved. Det er, hvad jeg har. Kæmpe, hvor er det et godt råd. Den kan du bruge. Du dør nok først. Nej, den kan du få på listen, hvis du synes, råd. Din med vinterdækkene ikke er nok. Først og fremmest, du lytter til Nu Det Nu med Carsten Eskelund. Og Jan Gindberg. Du var ved, og du havde et eller andet emne. Jamen, jeg optrådte i går. Der findes jo inden for stand-up, for jeg er jo der, hvor jeg har lavet, som du har været så sød op og henlede opmærksomheden på, et lille show, som har været en rigtig dejlig oplevelse for mig. Der var rigtig mange mennesker, der havde lyst til at se det. Det er det med akvariet på hovedet. Yes. Men fordi det er plakaten, når man bliver så gammel som mig, så husker man ikke titler, så husker man bare plakaten. Nå, det var den, hvor du havde et akvariet på hovedet. Yes. Yes. Og det har været rart at få af. Først og fremmest, det var jo 40 jobs rundt i landet med det skide akvarie på. Og så jeg er jo der, hvor jeg har optrådt for en rigtig stor, flot portion mennesker i forhold til, hvad jeg havde håbet på. Mm. Men så er det jo ligesom markedet, der dikterer, for jeg kan jo ikke optræde for åbenbart for 1 million mennesker i Danmark, hvilket jo ville være det nemmeste. Jeg har jo et show. Du har jo et show? Så, de kan jo bare komme. Ja, men det gør de åbenbart ikke. Så ligger landet således, at man så er nødt til at glæde de samme mennesker, som så det første show, med et nyt show. Så jeg er jo der, hvor jeg ligesom skal starte med en fuldstændig ren blok. Ja. Og sige, nu skal der... Selvom du stadigvæk er glad for det gamle show. Jamen, det er ikke blevet utidssvarende. Nej, jeg ville elske at lave det, men der dikterer markedet jo på en eller anden lidt irriterende måde, hvor meget verden har lyst til det show. Nye smagsdrikke, nye skulderpuder i jakkerne. Og jeg er med på, det er også det, der bringer verden fremad, nye idéer, og det er med det, der bringer mig fremad og modner og så videre, ikke? Men jeg siger bare, at det er da sjovt at gå fra at have et show til at have en helt tom blok med noget på, man håber kan blive til et show, som man har. Ja. Hvor man tænker, nu skal jeg arbejde på at bringe mig tilbage i den situation, jeg lige har været i. Ja. Det er jo helt skørt. Ja. Grundlæggende, ikke? Jo. Men jeg gik så på Comedy Zoo på en open mic med en tom blok, og problemet med observationskomik, det er jo åbenbart... Har du den tomme, lavpraktisk, har du den tomme blok med op på scenen? Så hvis der opstår noget, så kan du lige gå over og lige skrive, hvide spars. Det var meget sjovt. Ja, jeg havde faktisk papiret i lommen, men jeg fik ikke taget det op. Nå, okay. Men det lå i lommen. Okay, godt. Min observation, fandt jeg ud af, var, det lader til, at for at lave observationskomik, så skal man have observeret noget, folk også har observeret. Nå, så er det genkendelsen. Ja. Altså, folk skal have en vis form for genkendelse. Ja, det virker dumt at have observeret noget og sige, har I set? Og så er der ingen mennesker, der har set det. Så er min erfaring, at det kan godt blive lidt svært at få, lad os sige, 10 sjove minutter ud af det. Men her, hvad jeg har observeret. Har I lagt mærke til, at mountainbike-styr er blevet enormt brede? Hvor er det fedt. Hvor er det en fed observation, for det er det jo. Tak. Men jeg er helt med på, at rigtig mange... Jeg sender mange, en faktura. Rigtig mange, de vil sige, at det er det. Jeg kunne lige så godt have sagt, at jeg var en konge. De sad og gloede måbne på mig. Og så er det jo, så bliver man lidt trodsig. Men er beskrivelsen jo super vigtig. Og fordi du er jo pissegod til det der med at gribe fat i folk og sige, er det bare mig, eller har jeg ikke ret i? Er vi ikke en lille fraktion herovre, som trods alt du synes, kan at mountainbike... Du kan fra nu er til juleaften, men den første sætning, mountainbike-styr, er blevet noget bredere. Det er vel grundlæggende der, jeg ender. Selv efter halvanden times udpensling er det... Hvor hvis du ikke ved det, allerede inden for sætningen, mountainbike styr er blevet bredere. Nej, men så der er det jo evnen til at fortælle om, da man havde sin første mountainbike, da man var 12 år gammel, og det styr var næsten, det var utroligt lille, eller du havde fået et af din mor, for hun havde ikke råd til at give dig et bredt styr. Det er præcis min tanke, men... Men det fortalte du også, eller den jeg er jo ikke en lamme idiot, selvfølgelig gjorde jeg det, men folk sad jo stadig og kiggede på mig. Min påstand er, at du burde forstå essensen af præmissen. Ja. Ved et følgende ord, mountainbike-styr, bredere end en gang. Okay. Der har du alle komponenterne. Det kan du ikke udpille. Er så er du nødt til at have så mountainbike-styr. Så hvad var din analyse? Min analyse er, og det er jo altid spændende, hvis man kan, om det er rigtigt eller forkert, skal jeg ikke kunne sige, men der er jo nogle gange noget spændende noget ved at læse noget ind i noget, og så kan det være, at det er et symptom på noget større. Ja. Den åbenlyse vej at gå, det er jo det der med, det ligger jo, jeg kan jo godt lide at tale lidt antiforbrug og alt det. Det er jo klart, det peger jo lige ind. Det er jo en del af, tænker jeg, der skal hele tiden komme noget nyt.
ting skal hele tiden udvikles. Ja. Det skal hele tiden rebrandes. Det skal nogle hele gange tiden være mere fjollet og dumme. Jamen, det skal hele tiden være unikt, fordi at vi er mennesker, vi er dumme. Vi vil gerne skille os lidt ud, ja, men ikke for meget. Præcis. Det er derfor, folk står. Du ved, der er ikke noget værre end at stå i kø bag fire mennesker i en kaffebar, og den ene, jamen, jeg skal have en flat white, men med havremælk. Men ikke 100% havremælk. Det skal være vestvendt havre, som er høstet mellem maj og juni. Over 800 fods højde. Yes, og så kommer person nummer to, og man tænker, åh gud, jeg skal håbe, at du skal have præcis det samme, for så går det hurtigere. Person nummer to kommer og siger, jeg vil gerne have en flat white, men med komælk. Men ikke, nej, ikke en rigtig ko, sådan en halv ko, halv æsel, og jeg vil gerne have, at du malker den, men jeg vil gerne have den upasteuriseret malket. Og så tænker jeg, jeg håber, nummer tre skal have en kombination af de to mælkesorter, der er lavet. Så kommer person nummer tre og siger, jeg vil gerne have, at du klemmer noget mælk ud af mit eget bryst, for jeg ammer, så du vil gerne have, at du moser min bryst ned i min egen flat white. No. Og så kigger du på personen, og så allerede der tænker du, jeg finder et andet sted, ikke? Og der er jo bare ikke en person, der siger, jeg vil bare gerne have det med en flat white med kaffe og uran. Nej, fordi men jeg er meget mere interesseret i, hvad sker der i bred styr på mountainbike? Men det åbenlyse er jo, du ved, så du er åbenbart så speciel, at dit styr skal være bredere. Ja. Du kan ikke køre med et konventionelt mountainbike-styr. Men publikum er slet ikke med dig, fordi de er ikke enige i præmissen om, at de er så sindssygt meget bredere. Der er åbenbart ikke nogen af dem, der har set, at mountainbike-styr er, eller siger også, og skriver. Ja, eller også så køber de ikke præmissen. De køber tydeligvis ikke præmissen om, at mountainbike-styr er blevet bredere, eller er brede i sig selv. De er en lille smule, men det er jo ikke noget. Du ved, de har ikke set et fjollet. Ligesom dengang, kan du huske, at her for nogle år siden, så kom der ballondæk. Så kom der sådan nogle mountainbikes med sådan nogle kæmpe. Altså, vi snakker traktordæk-størrelse næsten, ikke? Fordi nu er det fedt, at den kunne køre og så så man folk køre rundt i dem inde i byen, og man tænkte, kæmpe idiot, ligesom at køre en fuelstrækker ned af en Hjaltsgade, ikke? Altså, det er helt åndssvagt, ikke? Ja. Så, men hvis folk ikke, at den præmis er faktisk forkert i at sådan oplever majoriteten slet ikke virkeligheden. Nej, men den er jo heller ikke færdig, joken, som udgangspunkt, men det er ligesom at vi har til eksamen i stand-up der. Jamen, herr Sensor, det der er vigtigt i selve opbygningen her, ikke? Og jeg sagde, jo, men altså. Det er jo det, der er grundlæggende at optræde. Ja, det er at skulle op og forsvare sine egne jokes for en Sensor. Det er faktisk at forsvare en hoved, en lille doktordisputat. Fuldstændig. Altså, du kan da godt se, de er jo bredere. Prøv at se, her er et almindeligt styr. Og her er bevismateriale B. Kig nu her. Det ene er to gange så bredt som det andet. Det er til en eksamen eller i retten. Høje dommer, jeg fremlægger nu bevis nummer 72B her. Klassisk, konventionelt mountainbike-styr. Og her, det imaginære mountainbike-styr, jeg har inde i mit hoved, som er, prøv at lægge mærke til det, 20 cm bredere end de andre. I kan da se, det er bredere. Der sidder to storke ude i den ene ende. I kan da se, de sidder og hygger derude langt ude i horisonten. Hvor stor er din venneradius? Men det er også fordi, så er dækkene blevet bredere. Så tænker folk, nå, rullemodstanden, den er da større. Vi må få en motor på. Ja, eller nogle tyndere dækker. Men hvad er din fascination egentlig? Min fascination, tilbage til programmets præmis. Det der med, at alt er blevet så større overflodsagtigt. Kan du også huske, dengang man kunne bære sin egen indkøbskurv? Da man handlede, så kunne man bære en kurv, fordi den var i kurvstørrelse. Nå, nu er det nødt til at være på hjul med håndtag. Nu er forskellen på en stålvogn og det der rulleaggregat, man trisser rundt med, hvor det ser ud som om, man skal 2 uger til Korfu bare med frostvarer. Den er jo minimal, Jan Gindberg. Har du set de der golfparablyer, nogle mennesker går rundt med på gågader, når der kommer sådan en idiot med en paraply, hvor der står 6 mennesker under, hvor man tænker, hvor meget plads skal du have? Det tyder jo på en form for, her kommer jeg i kultur, og jeg er den vigtigste. Ja. Det er vel grundlæggende det, der ligger. Jeg skal have den plads, jeg kræver med mit kæmpe brede styr. At blive jokens univers, så er det din fascination af, at mig-kulturen, folk forsøger at lave et... Det er jo egentlig bare en udvidelse af din joke, ikke? Jo, det er det, der fascinerer dig. Ja, men joken må jo komme, men den skal jo bygge på... Det er ikke fascinationen af, at folk ikke forstod din joke. Det kan jo være, det ender med at blive det. Det kan jo være, fordi det er det hvis bedste. Det nu bliver din, ligesom du laver grin med Peter Mogensen, hvad hedder han, ham fra Mogensen og Christiansen, ikke? Ja. Og han ikke kan spille guitar og sådan noget der, ikke? Altså den bit, du har med ham, ikke? Ja. Den fortæller, den kan du godt fortælle mange gange, og gå tilbage til, og så videre, ikke? Ja. Så hvis du nu bygger den historie op, altså fortællingen om, at da du første gang
kom med det billede af brede styr på mountainbikes, der forstod de publikum der ikke. Ja. Så det bliver din Sisyfos-sten, du ruller op af bange, og selve historien om, at du prøver at få folk til at forstå, at der er rent faktisk evidens for, at der er bredere mountainbike-styr. Ja. På trods af, at der måske rent faktisk metadata-agtigt viser, at så meget bredere er de ikke end almindelige citybikes. Yes, jeg forstår, hvad du mener. Men det er det. Er meget nørdet nu, ikke? Jo, men det er de. Men det, er, det bliver den vej, det kommer til at gå. Fordi det der, det jeg jo snublede over i går, og det havde jeg jo ikke kunne skrive på forhånd, det dukker jo først op, når det er der. Det bliver en tilsvining af publikum over, at de ikke har observeret det, jeg har observeret. Præcis. Det bliver jo meget sjovt. Præcis. Så den vej kommer det også til at gå. Ja. Men så, min egentlige grundtanke, det var, fordi jeg havde også oplevet noget andet omkring cykler. Har du lagt mærke til for moderne mountainbikes? Og nu går vi ind i de mere geometriske aspekter af rammens opbygning af en Gitberg. Og det ved jeg, vi har fået adskillige mails, hvor der står, kan Carsten ikke tale om geometri på moderne cykler? Jo. Og det kommer her. Det kan vi godt. En gammeldags mountainbike havde et overrør, som var nogenlunde parallelt med jorden. Ja. Ikke sandt? Ja. Altså en herrecykelform, ikke? Yes. Har du lagt mærke til, at overrøret på moderne herrecykler er blevet mere skråt? Det er blevet mindre parallelt. Det bevæger sig mere i retning. Nå ja, det er mere skråt fra styret og ned mod sadlen. Lige præcis. Så du har egentlig nærmere to skrårør. Ja, det er rigtigt. Ja. Her er præmissen. Og det er jo igen også, når man så har man åbenbart fundet ud af det. Men spørgsmålet er, i disse tider, hvor den maskuline rolle er under pres og alt det der, er vi så der? Er vi der ubevidst, hvor nogen mandlige cyklister tænker, der er sket en afmaskulinisering af mig, når jeg sidder på en herrecykel, som ikke har et parallelt overrør, men derimod et overrør, som mere og mere ligner en klassisk gammeldags damecykel. Det sagde du og ikke jeg. Er vi enige om det? Ja. Så tror folk, jeg cykler rundt på en damecykel? Underforstået, tror de, at jeg er homoseksuel? Jeg er nødt. Eller har skiftet køn. Ja, fuldstændig. Ja, ja. Selvom man kunne advokere for, at der ikke har været nogen tid i verdenshistorien, hvor det har været mere socialt acceptabelt at være en mand, der kører på en kvindecykel. Nej da. Hvis vi kalder det damecykler. Jeg anerkender jo ikke, at cykler er, du ved, mænd- eller kvindebaseret. Jeg kigger jo bare på et køreredskab. Ja, ja. Hvad er en cykel egentlig, hvis det ikke er et køreredskab? Det er jo bare en halv dræsine, som jeg siger. Jamen præcis. Burde alt, hvad der roterer rundt, ikke bare tilhøre en form for, at det også var klimaaktivist? At du var faktisk du var bevidst om, at du rent faktisk brugte din egen muskelkraft, og dermed ikke brugte nogen fossil energi? Fuldstændig. Så det andet end tilbrevelsen af stålet selvfølgelig. Men du kørte faktisk, det var ikke en cykel er outdated i sproget. Jeg anerkender jo slet ikke konceptet cykel. Jeg ser jo bare, du ved, persondrevet befordringsmiddel. Præcis. Du ved, lad os være ærlig, hvad er forskellen på en ethjulet cykel? Men så har du jo, processen hen imod det, at det var din arbejdsproces. Det er jo faktisk meget interessant, at gå op og dø på røven med, åh kæft, styren er blevet brede. Nå, det kan jo folk ikke genkende. Men det der med, at mandecykler kommer til at ligne klassiske gammeldags kvindecykler mere og mere, og hvad gør det ved de mænd, der cykler, eller de kvindecykler? Ja. Det er da meget mere interessant. Jamen, det tænker jeg også, det kan blive til. Processen derhen er, at for at du måtte give afkald på din første fødte i bibelsk forstand, du måtte lade styre observationen dø til fordel for at gå ind i stelkonstruktions observation. Yes, men pointen er jo bare, hvorfor skal jeg alt det her lort igennem, når jeg havde et show? Jeg havde jo. Du har set det to stive, virkelig sjove timer. Virkelig sjove timer. Nu skal vi det her igennem. Nu skal man igennem det. Men det er jo alle komikere, altså du ved, Seinfeld, og har du set Comedians in Cars Getting Coffee? Altså alle komikere, der sidder og snakker, de siger, hold kæft, det er svært at lave nyt materiale. Ja, ja. For du skal igennem hele den der proces med at dø på røven, og folk ser det, du ved, folk anerkender det ikke, og så lægger du et fuck på til sidst, eller du ved, så begynder du at bande, fordi så griner folk lidt af det, så er det sådan lidt mere chok-effekten i, at du taler lidt grimt, eller du råber lidt højt, eller som jeg gør, ikke? Så er det det, men selve observationen er svær at finde frem til, fordi du skal finde referencen, som så mange som muligt kan genkende i, at gud, hvor er det en, det er, altså, ligesom en god tegnelse, en god, hvad hedder den, en satiretegning, ikke? Når den er rigtig god, så summer den jo et helt liv op næsten. Ja, det er også det, der er så barsk på en eller anden måde. Ligesom hvis du vinder, du ved, VM i fodbold, så dagen efter. Så, hvad så? Skal du vel vinde det igen? Ja, skal du vel vinde det igen? Vi har jo lige været. Men det er egentlig, nu nåede jeg faktisk ikke frem til pointen, hvis vi drister os til at kalde den det. Nu strækker jeg over pointen. Kunne det tænkes, at de brede styr er kommet for at kompensere
du ved, ligesom man tænker, du ved, lille penis, stor bil. Så tænker man, afmaskuliniseret, jeg er nødt til at kompensere og køre rundt med et gigantisk fallersform. Nå, på den måde, ja. Men det tænker jeg også, de to horn ud. Er der ikke sådan to holdehorn ude i siden af mountainbiken? Så det er jo ikke sådan, så holder du igen. Dem, det er vel egentlig, det ser man faktisk ikke så ofte mere. Okay. Men jeg kan godt se, hvor du vil hen. Du lytter til Nu det Nu med Carsten Eskelund. Og Jan Gindberg. Prøv lige at høre, det er slet ikke dumt. Må jeg kaste en lille historie ind fra Weekendavisen? Meget gerne. Som jo er en avis, jeg ynder at læse. Der er simpelthen... Weekendavisen, det er jo 40% velskrevet artikler, og så 60% dårlig samvittighed over, at man ikke får læst den, til den nye Weekendavis kommer. Ja. Kender du det der med, hvor man torsdag aften, så indser man, nu skal der skimmes. Sådan, så jeg. Men så er der er også 8% dårlig samvittighed fra nogle af dem, der skriver, som godt ved, her underpræsterer de. I Weekendavisen. Der skal bare præsteres i Weekendavisen, og der er noget sjask. Men det katalog, det er en indstik, der hedder Ideer. Der er et lille, sektion. En lille sektion, der hedder Ideer. Ja. Og det er jo så tanker og forskning. Primært forskning, man så tager op. Og her finder man, hold fast i din behov. Og jeg tror, det er derfor, man simpelthen lavede programmet Gift ved første blik i gamle dage. At worldwide, der er det jo langt mest arrangerede ægteskaber. Det egentlig ligger op til det her forskning. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ud af den her historie. Det fascinerende for mig er jo, at tænk, hvis vi har taget fejl, så er vi jo ude i, at så er hele vores... den der frihed, vi arbejder meget hele tiden, at vi går i krig for frihed, vi går i krig for alle mulige ting. Ikke? Tænk nu, hvis det er forkert. Og så er der jo en tredje part, der vil advokere for, at vi slet ikke har frit valg. At du og jeg har valgt vores partner på ingen måde frit, men at det er prædetermineret af opvækst og alt. Ja, men det er jo sådan noget, du ved, det er jo sådan noget teoretisk filosofi, ikke? At der er en årsag, og du ved, det er metallernes kræfter, der så lige har skubbet dig og Nina ind på det samme diskotek, og du rendte ind i hendes, du ved, ikke? Jeg har bare læst det i Fri Uvilje, som vi får, en månedsblad, vi får fra de tidligere ejere. Var sådan men jeg er spændende tanke. Det er super spændende tanke, og jeg er, og jeg vil jo til min dødsdag kæmpe for, at frihed er essentielt, for det er virkelig essentielt for mig. Ja. Så jeg vil kæmpe for det, men det, jeg er fascineret af, det er egentlig min egen kamp og frihedselskende menneskers kamp for, at frihed er bedre end tvang. Hvad jo. Det jo er. Men hvad nu, hvis vi rent faktisk bare er så pattedyrsagtige, fiskestimeagtige mennesker med et fernislag af civilisation, at vi i virkeligheden ville være lykkelige mennesker, set over en helt livsperiode, hvis meget mere var os givet på forhånd? Ja. Må jeg sige, hvad jeg tænker? Vi er jo enige om, at mange bliver skilt, fordi de ikke føler sig frie, ikke? Fordi de føler sig låst fast i noget. Så spørgsmålet er, du ved... Så ender vores frie ægteskaber der, hvor de andre starter. Ja, så får men man det er det samme, egentlig også det, artiklen... Bare den, mod. Det synes jeg er enormt spændende. Det er super spændende. Det her. Og det er ikke brede mountainbike-styr spændende, men det er utroligt fra et antropologisk synspunkt. Virkelig interessant. Det er virkelig, virkelig interessant. Og der er der også noget sjovt ved... Det dejlige ved at leve i et arrangeret ægteskab, det må være, at man kan... føle sig selv frataget for noget skyld, når man brokker sig over sin partner. Det er også det, de skriver rigtig mange af de her, der er blevet undersøgt. De siger, det var dejligt, at mine forældre, de kom med to eller tre valg, og så kan du vælge imellem dem her, men det bliver en af de her tre. Jamen, du det kan at ikke kunne gå hen til en højere instans og sige, hold kæft, så kunne de altså have deres forældre for det valg, det nu var blevet givet. Det fjerner ens egen ringevalg, fordi når man selv har valgt, hvis man så er i et parforhold, hvor man tænker, her skal jeg jo ikke være, så har man jo kun sig selv at skyde skyld på, for det var mig, der valgte det engang. Ja. Tænk, hvis man kunne gå hen til en form for overmyndighed og sige, hvad fanden har I? Jeg håber, I tager mere sammen, når I skal vælge til en anden, for jeg er utilfreds. Lige præcis. Kommunen for eksempel. Ikke? Yes. Det er dejligt nemt at være sur på kommunen. Hvis nu kommunen valgte din partner, både arbejdspartner, og valgte, hvad du skulle være. Vi mangler håndværkere i Viborg Kommune her, og det vil sige dig, men det har jo ikke engang været på tale i kommunistiske lande, har det. Fordi det her er vel den hurtigste måde at udligne, lad os sige, klasseforskel på. Det vil være at tage en fra Gentofte, og så i et karikeret eksempel, en person fra Lolland. Ja. Ikke, at der ikke kan være rige mennesker på Lolland,
og mindre bemidlede og mennesker. Og ikke, at der ikke kan være mennesker, men der er smurt ind i fed lærerjord i Gentofte. For nemhedens skyld, så skal de to være sammen og bo på Fyn. Ja. Altså, det vil jo så... Ja. Kunne du udligne alting der? Kunne du tage et dybt racistisk menneske og sætte sammen med et ikke-racistisk menneske? Ja. Kunne du skabe et perfekt land? Det kunne være et spændende forsøg. Ja, ja. Her er, hvad jeg også tror, der er en risiko for, når nu vi siger, at de mennesker, der lever i arrangerede ægteskaber, siger, nej, men vi er lykkelige. Der synes jeg har levet nok til at vide, at hvis der er noget, der holder voksne mennesker kørende, så er det en massiv mængde selvbedrag. Ja, det er rigtigt. Madanmelder. Ja. Du ved, det er jo lige så arrangeret udespiseri. Vi har jo lidt outsourcet tvangen til nogle andre mennesker. For jeg sad lige før og tænkte, gud, har vi egentlig ikke behov for nogle kadier, der fortæller os egentlig, hvad det er, man skal vælge? Fordi alle er jo trætte af at vælge ting hele tiden. Åh, det er meget god idé. Så man ligesom, man outsourcer ansvaret til nogle andre, fagkadier. Og så kan man brokke sig over. Ja, her vil jeg vælge et jern nummer 7, det er bare så dem, der ikke spiller golf. Ja. Jeg ved, en kadi er en, der kommer med et forslag til, her skal du nok bruge en 9 og køle, og bla bla. Og så kan golfspilleren selv ligesom vælge ud fra... Men der er blevet valgt for en nummer. Fuldstændig. Livskadier, underholdningskadier. Men det er jo det, vi har med anmeldere og formidlere, og der tager ansvar for os og siger, vi har undersøgt markedet, og vi mener, at det bedste for dig, det er denne pølsevogn. Det er en meget interessant. Jamen, jeg synes, det er super interessant. Altså, det er måske noget af det, der kan gøre, altså, at man fik en ældre mentor, ikke? At man fik, ligesom kunne være en caddy for en. Jamen, det har vi jo ikke. Ved du, hvad vi har? Ved du, hvorfor det her land er på vej direkte ned i lokum? Det er, fordi vi ikke har ældre mentorer. Vi har masser af monopolet, som du er en del af. Det er ikke engang løgn. Hvor dig, hvidvinsfuld klokken 3 om eftermiddagen, og Søren Pind skal give andre mennesker råd om, hvordan de skal leve deres liv. Det er fuldstændig rigtigt. Har du set Søren Pind? Det er fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Men jeg synes jo bare, det er en smuk tanke, det der, hvis noget var blevet fortykket for en, ikke? Og så ville de mest frihedssøgende... Fortykker. Ja, fortykker en mundskænk på en eller anden måde. Ikke? Det er en nedgradering af katty-konceptet. Der er jo din fortykker. Nå, nemlig, så noget var blevet gnavet for på en eller anden måde, ikke? Og så på den måde, så man ikke skulle ud... Og så dem, der var, følte, at det var en bundethed, ja. De ville jo slippe ud af det bånd, fordi de ville... tvinge sig selv til at gå ud og møde alle livets slag, uden at der havde været noget, der var blevet foretykket for dem. Men måske er 80% af befolkningen rent faktisk meget mere interesseret i, at der er foretykket bare inden for en eller anden, inklusiv en potentiel partner. Sidder vi lige nu og argumenterer for, at diktatur er den optimale styreform? Nej, bare at... men så bliver det jo diktatur over ens liv. Altså, du får din egen private diktator, som bestemmer noget for dig. Og der kan man sige, at man ikke bare det, der hedder far og mor. det kan du sige. Og så de mest, der er jo masser af mennesker, som har et fint forhold til deres forældre, og spørger deres forældre til råds igennem et helt liv. Ja. Og det er jo måske i virkeligheden de færreste, som har et forældreoprør. Så er det lidt, du ved, om jeg kan bære det i klinkegulv end noget andet gulv. Det er deres oprør. Men det er et minimalt oprør. Mm-hmm. Nogen har det. Men de mennesker vil jo have stor glæde ved at føle den totale frihed. Hvor rigtig mange mennesker måske i virkeligheden vil være gladest for... Altså, hvorfor fanden tror du, parcelhuset er opfundet? Det er jo fordi, at parcelhuset, det er dejligt handy. Ja, ja, ja. Det stikker ikke ud. Hvorfor skal jeg bo i et vandtårn? Du ved, alle naboerne kigger på mig. Jeg vil da hellere bo i et parcelhus. Men det er jo sådan noget, der er lidt farligt at sige, ikke? Det ved jeg da ikke. Jeg har sagt det. Jamen, så må alle parcelhusejere, der kommer og slå mig ihjel. Men, og jeg har faktisk tænkt på, om det kan være... jævnfører min helt tomme blok, og jeg arbejder på en ny ting. Jeg har tænkt på, at den ting der, synes jeg, der er noget sjov i, for den minder mig om en samtale, jeg havde med min gode ven, en fyr, der hedder Mads, som argumenterede for en dag, at dyr i zoologisk have havde det bedre end dyr, der levede i det fri. Ja, men det er jo... Ja. Og lige da jeg hørte det, min godt feeling, det var at sige, nej, selvfølgelig ikke. Men jeg er uafklaret. Fordi de bliver ikke et... Jamen, hvis man kigger på forholdene for, lad os sige, en gennemsnitlig impala, løve, gepard,
hvordan de lever og hvordan de dør. Sindssygt, de er stresset. Der kan man snakke om stress på arbejdspladsen. Ikke? Klokken 6 om morgenen. Vildt stresset. Det er ikke noget nemt liv. Nej, de er ikke engang drukket morgenvand, vel? Det der med, når man ser en savanne oppefra, hvor man tænker, det der gigantiske areal, og så lever der bare den ene livstruende gruppe lige under mig hjørnet, og de hele flytter sig. Man er helt sådan, vi skal lige have sikkerhedsafstand. Det er jo fuldstændig vildt system at fungere under. Og dyr, de laver ikke noget. De har ingen bevidsthed. Du ved, de æder, og når de ikke er sultne, så sover de. Det er jo grundlæggende det. Så vil et dyr helst leve sådan? Ja. Eller det er sekund, dyr kan begynde at udvikle software og AI. Så er vi på røven, du. Så er vi på røven. Ej, det er spændende. Det er næsten som om de... Men den skal... Ej, nu tager jeg den. Har du set de der spækhugger, der angriber? Har du set de der videoer? Ja, jeg så det. Men jeg havde også fornemmelsen, at det er... Du ved, der er jo også en odd ulv, der nogle gange går lidt... Nej, men der er jo mange angreb i forhold til, at der har været stort set ingen spækhugger-angreb. Jeg tror også, det er lidt en journalistisk stramning, hvis du spørger mig. Jeg tror ikke, der er et spækhugger-oprør. Og så du holder ikke vi med spækhugger? Der kan jeg fortælle dig, det får vi en gang om måneden. Jeg har holdt op med at holde vi med spækhugger. Det er min kone. Hun er med i græsrodsbevægelsen. Ej, men har du ikke set den der spækhuggerfilm, der ligger jo, på... Jo, men det vil jo... Alle er jo sådan, du ved, det er naturen, der gør oprør. Altså, det skal jeg ikke kunne sige, om det er. Jeg siger bare, at det er uhyggeligt, fordi trods alt... Ja, det er det der, men der er fandme også meget trafik, og der er mange... Der er jo, jeg ser det som positivt, der er kommet flere spækhugger. Fordi at, ellers så tror jeg, at de fleste spækhugger, de ville være bange for både både og mennesker og alt sådan noget. Jeg ser det som positivt, tak. Nu er der bare kommet flere mennesker med både, og der er kommet flere spækhugger. Ja, og de er presset. Og de clasher. Yes. Skal vi ikke til eventuelt, og så sige, skulle vi så ikke udkomme snart igen med Nu det Nu? Med Jan Gindberg. Og Carsten Eskelund. En passioneret podcast om passion, der sender sporadisk, men med ambition om at sende mindre sporadisk. Præcis. Jo, vi ses... Vi ses om under 4 måneder. Om under 4 måneder. Og man kan jo skrive til os, der er ret få mennesker, der gør det. Men inde på min arbejdsmail, jan@horsepower.dk, yes. Der kan man skrive og give sig til kende. Eller hvis man har en ting, som man synes, det skal I kigge nærmere på, ja. Så er vi jo ikke mere fjendtlige, end at så vil vi bestemt kigge ind i det. Nej, du kan også modtager, se os. Du kan se os på Langelandsfestivalen. Nej, det er fordi den er lukket. Den er lukket. Ja. Det du kigger med stive øjne. Ja, jeg tænker, skal vi optræde på Langeland? Skal vi på Langeland? Det vil jeg da gerne, mand. Det er jo synd for Langelandsfestivalen. Den er lukket, og derfor så forestiller jeg mig, at vi tog til Langeland på et eller andet tidspunkt, og så lavede vi den her podcast live for de mennesker, der nu dukket op ved et eller andet tilfældigt sted. Vi siger det kun lige nogle timer før, og så må vi se, hvem der dukker op i programmets ånd. Om, at man aldrig helt ved, sender de ikke, bliver det sendt? Kunne det ikke være fedt bare at lave den igen, Langelandsfestivalen? Så laver vi Langelandsfestivalen. Ja, så bliver meget, det sådan en festival, meget der udvikler. Jamen, det er bare det, det er. Nå, det er de bands, der kommer. Jamen, så siger vi finder et band, og hvis vi ikke finder et, så er der ikke noget band. Ja, det kunne være fedt bare at lave et græsrodsfestival. Den kører videre, festivalen. Den er ikke lukket. Så er det bare os to, der sidder og snakker. Så kommer der ind og siger, må jeg synge en sang? Hent en guitar. Så er det festivalen. Så er det festival. Ja. Har du armbånd? Jamen, lav dig armbånd. Ja. Så er der en, laver dig armbånd ud af snørbånd. Klipper vi det af 1.500 kroner, sætter et lille hegn op. Det vælter. Poul Krebs kommer om nu. Det gør vi da, Jan Gindberg. Det er det, vi gør. Glæder dig til det. Se det i din lokale nyhedsmedie. Yes. Vi er der, før du aner det. Tak fordi du lyttede med.